Altså... Er du klar til? Den har vi også lavet en video med. Ja, men der døde det er tredje gang. Og du døde af, fordi du faldt. What the fuck? Min mus! Din mus? Ja, den gør sådan her hele tiden. Prøv at gøre det stille og roligt. Prøv at gøre det så hurtigt, du kan. Er det normalt? Nej, det er det. Ej. Men du må bare prøve at spille sådan der, så må du være lidt hardcore. Så. Trappe, trappe, trappe. Christian, har du en rute på den? Ja, skibet. Okay. Og den der med jungle. jeg har hvis det er lave, så har jeg en. Så har jeg to ruter. Over ved den der underjordiske under lava med glas, og det sidste, det er det der med skelethoved, hvor man kan gå igennem lava, og så er der vand bag. Ja, det har den prøvet. Ja. Og nogle gange, det tit, der ligger, så er det... Holy shit, Christian, du er fandme heldig. Christian, du skal altså lige passe lidt mere på. Vi gider ikke, at du allerede skal dø. Kan man dø så ikke af at ryge ned i vand? Ja. Kæft, det er underholdende, det. Er han gået derop? Nej, det tror jeg ikke. Men jeg sejler i den båd. What? What? Der ligger cookies! Cookie? Åh, hvis der ligger jeg tror altså, der har været nogen her, men du kan prøve at kigge. Se Christian, den her iPad, den kan jeg op til. Den har optaget i 2 minutter. Den her, den er god. Den har meget læringsplads. Jo, hvor er der min flaske? Det var kun lige 1 minut, den kunne. Vi har fået trappet video. Og selvfølgelig er det hele tiden mig, der skal optage. Hvad? Det er Christian, der har stemmet på det. Og så har jeg sagt det. Fordi Christian, han kan åbenbart ikke prøve at optage på den. Med min. Bare fordi han får ondt i armene. Og som I kan se, så har vi nattøj på. Og klokken. Wow. Tak fordi du lige gjorde det, for så kan man videre ud dig. Kan du ikke klokken? Nej, ikke så meget. Nå. Jeg er ikke professionel i klokken. Jeg giver ham noget ja. Hvem? Ham der er efter mig. What? Jamen, hvorfor er du så dum? Det er fordi, han kommer efter mig. Lol, Christian, prøv lige at tænke, hvis han bare løb efter dig, og så ikke tog hjernet. Jamen, hvad nu hvis han turde? Så var det din egen skyld. Jeg tror, at så kan han efter dig. Se, det var en god fælde, det der, Christian. Jeg blev virkelig det der med hjernet. High five. Så. Hey, det var ikke ordentligt. Sådan der. Så. Det var ikke ordentligt. Okay, og vi kommer også til at lave en terrarie-video i dag med Erik på et eller andet tidspunkt. Jamen, han kommer jo om morgenen. Ja, lige må vi have spist morgen. Men vi skal ikke spille terrarie lige med det samme. Nej, det er så alt for dumt. Ja. Heller på et tidspunkt, come on! Hvorfor væskede vi? Ja, det er fordi far han snakker hjemme til. Ej, det er en mor er vågen, jeg vil ikke hjemme. Oh my god! Dem ligger bare træsvær, dem der har det stensvær. Og det der? Kartoffel. Så er der en efter dig igen. Jeg giver den
hækker lige, du har lige samlet den der kartoffel op, og så smider du den bare igen. Her er der en kartoffel til dig. Jeg kan godt lige hen af. Prøv at tænke, hvis fælden virkede. Det gjorde den! What the fuck? Hvad sker der? Ja, der er nogen, der elsker min mad. Den er hjemmelavet. Ja, den er hjemmelavet. Med lort i. Godmorgen. Yes. Optager. Ja, yeah, optager. Hvad er det? Håndtag. Hvad skete der så? Det ved jeg, hvad den. Hvad aktiverer den? Det ved jeg ikke. En lort. En hjelm aktiverer den. Hvad? Aktiverer den en hjelm? Ja. Hvorfor en slags hjelm? Den er. Lederhjelm. Men du har. Jeg kan godt lide, at der er gået 6 minutter, og du er engang fuld læderarmor. Der kommer sådan en terrariesæson. Jeg har ondt i maven. Ligesom jeg gjorde det i Minecraft. Hvor jeg ved ikke, hvem der skal optage, men vi skal jo begge to spille, så jeg ved ikke, hvem der skal optage. Hvis far han optager, så siger han, at det er alt for lang tid. Så det vil jeg se. Der er kartoffen. Nej. Den er tæren. Nu er der gået 7 minutter. Lol, Christian, der er gået 7 minutter på Minecraft, og der er gået 7 minutter på, iPad'en. Kan du med her ud? Ja. Ja, fordi den er sulten. Nå, okay. Oh shit, Christian, vil du vide noget sjovt? Ja. Det var sådan, du har mega minikrop, men gigante store hoved. Og vi kommer også til at lave en icebreaker challenge. Yeah. Sammen med Erik. Ja. Det tror jeg, vi gør. Jeg ved ikke, om det er værd til det. Prøv at se. Der er mennesker. Du skal ikke vise fingre til damer. Knæble damer. Christian? Hvad? Det skal du altså ikke sige. Knæble damer. Og husk at give et like og... Og kys damer. Okay, det var dumt, da du sagde det her. Men husk at give et like og en dislike, hvis I ikke kan lide den. Og kommentere, hvad de skal lave. Anden terrarier og Minecraft. Det er det eneste, vi synes, der er sjovt. Ej, ikke det eneste. Jamen, vi kommer også til at lave nye pinligste videoer. Så vi ses i en anden video. Jo. Du skal huske at sige tak. Tusind mange tak, fordi der er en, der har givet os en like. Tak for, at I har givet os 4 like i alt på vores YouTube-kanal. Yeah. Og det synes jeg bare, I skal blive ved med. Ja. Nå, men vi ses i en anden video. Ja, vi ses. Hej.